igen, ja, det samme gør vi sådan, at det så vil være ax plus by plus cz, som så, og så har vi det negative led her, som vi lige sætter træk ax0, som så står positivt herinde, men det er en minusparentes, så det bliver ax0 plus by0 plus cz0. Og det her, det er så et negativt led. Det bliver altså negativt i fortegn, fordi det er en minusparentes. Og det her så skal så være lig med 0. Og der er det så, at i stedet for det her led, der kalder de det for d. Så den kommer til at hedde ax plus by plus cz minus plus d. Som så er en fælles betegnelse for, at vi har det her negative led, som vi trækker fra. Så der går nok plus, men det vil så ændres, når det bliver regnet sammen. Og der er det, vi så skal sætte det lige med 0, og så har vi et udtryk for vores plan, eller en ligning for vores plan. Og der er det så, at igen, der ser vi så, at det er vores normalvektor, vi er gang ind, og derfor så har vi ud fra planens ligning, der kan vi så finde vores normalvektor, der hedder a, b og c, som vi ser heroppe, at den vi har ganget ind, eller har taget skalarproduktet med. Og derved så kan vi finde normalvektoren til at være a, b og c. Og her, hvis vi kigger på den ligning, vi har fået opgivet for planen, som hedder a er lige med x plus 3y plus z er lige 14. Der ser vi så, at vores normalvektor for denne plan, det er så, at den er så 1, som så er vores a-værdi foran x'et, så 1, og så 3, som er foran y, og igen 1 foran z'et, som er vores c-værdi. Og så har vi vores normalvektor, som vi ved, der står vinkelret på planen. Og det er så den linje L, vi skulle finde. Det var, linjen L, den skulle stå vinkelret på planen, og derfor så må normalvektoren her, det må være retningsvektoren for linjen L. Og efter vi har fundet, og vi ved, vi også i opgaven, der ved vi, at den skal gå igennem centrum, så derved så har vi også fået opgivet et punkt, hvor i den her linje, den går igennem. Så derved så kan vi opstille en parameterfremstilling for linjen L, og den parameterfremstilling, den vil så skrives på denne formel, som hedder x, y, z skal være lige med x0, som er det punkt, den vil gå igennem, y0 og z0. Det er så her linjen, den vil gå igennem, og så plus t gange, og så retningsvektoren, som vi kalder R1, R2 og R3. Og da vi har fundet retningsvektoren for linjen, som er vores planens normalvektor, og vi har fået opgivet punkt C, som er centrummet på cirklen, så kan vi skrive parameterfremstillingen for linjen L, som så kommer til at se således ud. X, y, z er lige med, hvor centrummet det var så 1, minus 2 og minus 3, plus t, og så gange vores retningsvektor, som vi før fandt til 1, 3, 1. Her har vi så en retningsvektor, eller en parameterfremstilling for linjen L. Herefter så kan vi dele den op i nogle udtryk for x, y og z henholdsvis, og her har vi så, at udtrykket for x, det vil være 1 plus 1t, som så er 1 plus t. Og y, det vil så være, y er lige med, så minus 2 plus 3t, og z, det vil være minus 3 plus 1t, som så er lige med t. Her har vi så tre udtryk for henholdsvis x, y og z, og da vi vil finde linjens skæringspunkter med kuglen K, så kan vi indsætte de her tre udtryk
i cirklens ligning for henholdsvis punktet P, som er periferien, eller et punkt på periferien, der kan vi så indsætte det her, og så der vi finde skæringspunkterne. Og det gør vi så. Og før der fik vi cirklens ligning, eller kuglens ligning, undskyld, til x minus 1 i anden, plus y plus 2 i anden, plus z plus 3 i anden, som så skulle være lig med 44. Så indsætter vi vores udtryk her for x ind på x's plads, hvorved den så kommer til at hedde, at 1 plus t minus 1 er i anden, plus minus 2 plus 3t plus 2 i anden, plus minus 3 plus t plus 3 i anden skal være lig med 44. Og her, hvis vi kigger, så kan vi så ophæve vores parentes, fordi der ikke er noget, der skal ganges ind. Så ser vi så, at 1 plus t minus 1, hvor at vores plus 1 og minus 1, det går ud, så vi har tilbage i den her, der har vi t i anden, t det kommer i anden her, plus, og så ser vi, at vores minus 2 parentesen bliver ophævet, så får vi minus 2 plus 3t plus 2, og minus 2 og plus 2, det går ud med hinanden. Så tilbage så har vi 3t, og 3t det skal i anden, så vi skal 3 i anden, det er så 9, og så t i anden, 9t i anden. Og herefter så, plus, igen ser vi det samme, at efter parentesen er ophævet, så ser vi minus 3 plus 3, som så går ud, og så har vi igen t i anden. Er lige med 44. Og hvis vi lige samler lidt sammen på det, så giver det, at 11 t i anden skulle være lige med 44, hvorefter vi så dividerer med 11 på begge sider og får 44 divideret med 11. T i anden, det så er lige med 4. For så at finde t, så tager vi kvadratroden på begge sider og får, at t er lige med plus minus kvadratroden af 4. Og det vil så sige, at kvadratroden af 4, det er 2, og så har vi plus minus, så t det kan både være minus 2, og t kan være 2. Da vi så har fundet en værdi for t, så kan vi indsætte den i vores parameterfremstilling, hvorefter vi får opgivet de punkter, hvor i at linjen L skærer kuglen K. Og hvis vi gør det, så ser vi, at så er det, vi finder vores x, y og z, som så hedder x, y og z, som skal være lige med 1, minus 2, minus 3, plus, og så hvis vi starter med minus 2, så er det minus 2 gange 1, 3 og 1. Og der er det, vi så får, at hvis vi skriver den op her, så bliver det, at x, y, z er lige med 1 plus minus 2, som så er minus 2, og minus 2 plus minus 2 gange, det er minus 6, og her minus 3 plus, og så minus 2 igen. Og der, hvis vi regner det sammen, så får vi her, det bliver minus 1, minus 2, det giver så minus 8, og det giver så minus 5, undskyld. Og der er det, så får et punkt, hvor den skærer, det er så det første koordinat, hvor linje L skærer kuglen K, og det er så minus 1, minus 8 og minus 5. Så har vi en anden t-værdi, og den indsætter vi igen, og der får vi x, y, z lige med 1, minus 2 og minus 3 plus minus 2, plus 2, gange 1, 3 og 1. Og hvis vi igen regner lidt sammen på det, så x, y, z her, det skal så give, at 1
plus 2 gange 1, som så er 2. Og minus 2 skal give 2 gange, det er 6, plus 6. Og minus 3 plus 2. Og der er det, vi så får koordinatsættet til, hvor den sker det andet sted. Det bliver så 3, 4 og minus 1, hvilket så er vores andet koordinat, hvor vi skærer. Og herved så har vi fundet 2 punkter, hvor i linjen L skærer kuglen K.